Jeg er kommet hjem. Klokken er 17:05. Og jeg har været i Føtex og handle. Jeg tænker, at jeg lige kan vise, hvad jeg har købt. Og ja, altså jeg har selvfølgelig haft jakke på, ikke? Det er lidt for koldt stadig, men jeg har lige taget den af. Jeg har stadig solbriller på. Jeg ved egentlig ikke lige hvorfor, men dem har jeg ikke fået taget endnu. Det var egentlig fordi, jeg ville lave det her klip. Så yes, men jeg tænker, at vi lige kan hoppe ud i køkkenet. Jeg har hørt lige noget musik. Skal lige her. Det her lyst irriterer mig. Fordi nu er solen jo på den anden side, så kan det her lys godt lige irritere mig lidt. Prøv at gøre det den her vej. Er det bedre? Vi prøver den her vej. Nå, jeg købte faktisk en, fordi nu er jeg begyndt at drikke kaffe igen. Og det tænkte jeg faktisk lige, at jeg ville. Jeg nævnte jo, tror jeg. Nævnte jeg det ikke i min video i søndags? Det kan jeg ikke huske. Eller om jeg bare tænkte på det. Men jeg er i hvert fald begyndt at drikke noget kaffe igen. Jeg kan jo bedst lide kaffe latte. Og så tænkte jeg, at jeg skulle prøve den her Starbucks Skinny Latte No Added Sugar. Og den er nemlig også laktosefri. Det er noget. Iskaffe. Det var det. Så det tænker jeg, at jeg skal prøve på et tidspunkt. Nok ikke i dag, fordi klokken er 5, og jeg skal nok ikke have noget kaffe lige nu, så jeg kan sove i nat. Så det må blive te eller et eller andet. Så jeg prøver den her på et tidspunkt. Jeg skal nok prøve den på. Det vil være, at jeg prøver den på kamera. Jamen, jeg tænkte også, sådan en her var god. Sådan en kunne man også tage med på arbejde, fordi at. Ja, jeg kan jo bedst lide kaffe latte, og ellers så tænkte jeg, at jeg har sådan nogle termokros, men jeg vil gerne lige have fat i et andet. Jeg vil gerne have fra, hvad hedder det nu? Et mærke. Jeg kan ikke huske, hvad det hedder, men det er nemlig sådan et, hvor man kan lugte det lidt bedre. Hej, skat. Hej. Fordi det her, der kan I godt se, der er det sådan, hvis man skal have den med. Fordi jeg kunne godt drikke sådan en kaffe latte om morgenen. Ja. Jeg kan ikke lige helt i stå. Men ja. Jeg købte den her. Det var det, jeg ville. Så har jeg købt to ting til madpakken. Den ene, det er sådan en ny en, jeg har set. Spicy pulled veggie. Ej, de er irriterende. Ej, jeg beholder dem i. Veggie salat med mayonnaise med majs, gulerødder og et strejf af chili, men der står også, der er løg, vand, jackfruit, raspolie, gulerødder, æbletand, majs, pasteuriseret æggeblommer, sukker, stivelse, agurketand, salt, hvidløg, sennep i. Den ser sådan her ud. Den tænkte jeg, at jeg gerne lige ville smage, og så en æggesalat. En æggesalat er jo altid. Æggesalat og makrelsalat er altid en sikker vinder. Så købte jeg lige noget rugbrød, fordi jeg vidste egentlig ikke lige, om vi havde mere, eller om det er længe siden, jeg har haft rugbrød med på arbejde, nemlig. Så købte jeg noget kalkunbacon. Det var sat ned til 5 kroner. Fordi at jeg købte nemlig en ting på tilbud, som var sådan noget, jeg tænkte hurtigt mad, hvis man kan sige det sådan. Bare sådan nogle hurtige retter. Så det ikke altid er det samme. Men det er for Knorr, at de havde dem på tilbud til 20 kroner. Og det her, det er sådan en italiensk macaronette. Der kan man tilsætte pølse, æg, vand, margarine og revet ost eventuelt. Jeg tror, det er sådan noget mac and cheese-agtigt. Og så købte jeg den, vi skal lave i dag, er en italiensk spaghetti carbonara, og der kan man tilsætte bacon, vand og mælk, så I kan godt høre, at det er bare sådan noget vildt. Ej, nu glemte jeg at købe mælk. Nå, men jeg tror faktisk, jeg har en inde i skabet. Og så er der sådan en her Asian Chicken Curry,
som hvor man tilsætter olie, kyllingfilet, vand og creme fraiche. Og den sidste jeg købte var en asiatisk orientalsk rice, som er hakket. Der står så oksekød, men der kan man jo så vælge det hakket kød, man godt kan lide, som i vores tilfælde vil være kylling, margarine og vand. Så og de var tilbudt til en 20, så jeg købte lige sådan lidt til skabet. Jeg tænker lige, at jeg har lavet mig et knækbrød med æggesalat og den der veggie ting, så jeg tænker, at jeg lige vil smage den. Den smager faktisk meget godt. Nå, nu er jeg kommet hjem. Jeg har fået mit tøj af, og jeg har lige fundet min iPad frem. Og jeg tænker, jeg lige vil se. Eller jeg ved godt, hvad der er i min pakke. Jeg tænker, jeg lige vil vise det. Jeg har også lige købt nogle romkugler, men det er min nye overgangsjakke. Den var simpelthen sat ned inde på About You. Virkelig god app. De har så tit rabat. Og så nogle gange kører de sådan ekstra tilbud og sådan noget. Det bliver lige her. det er en Nike-jakke. Den er, jeg tror jeg gav, hvad er det, 560 for den. Så engang her, hvad den har kostet normalt, men jeg mener, at den stod til lige omkring, var det 700 eller 900 kroner. Jeg skal lige åbne den. Ej, altså, den er da meget god. Det kan jeg også kan have en hættetrøj indenunder. Altså, nu kan jeg godt lukke den, så. Men altså, jeg har også valgt at købe den sådan lidt oversized, fordi det gør ikke noget, når jeg nu får tabt mig. Jeg har allerede tabt mig 12 cm rundt om maven. Så det kan jeg sagtens. Der er masser af plads. Ej, den er fed. Og så er der sådan lidt en kæmpe sus bagpå. Papa Pants in Big Body Pants. For en skrætterbrød, jeg samler ikke på friends. Ikke nogen TikTok-trend, den er stil ikke til salg. Prøv at lave min penge, lave min kæk, lave min dans. Now I am home. And hvad sker der? Det er onsdag. Vi er en dag eller sådan noget fra, det bliver april på fredag. Og så snær det. Og så tænker du nok, hvorfor har du så solbriller på? Det skal jeg fortælle dig. Det er fordi, det er et super godt tip, når man cykler eller går mod sne. Tag solbriller på, så skal man bare lige wipe dem med sine vante, og så er man good to go igen, i stedet for at man sidder og kniber øjnene sammen. Så, pro tip. Også hvis du går med makeup, så bliver det ikke så, så smattet ud, den mascara. Jeg har taget mig en lille taster. Jeg stiller jeg lige hurtigt der. Sådan der. Og så tænker jeg, at jeg lige skal smage. Der er simpelthen så meget smør, så det har dryppet noget fra min bluse. Det er godt, den skal til vask. Men
Mm. Jeg har smurt mig en bolle, jeg har faktisk, eller to boller, jeg har faktisk spist underdelene på dem begge to. Jeg kan bedst lige overdele på boller, fordi når man så pensler dem med EX, så smager det bare mums. Så har jeg lige lavet mig en lille chai latte. Jeg er i gang med at bruge mine kaffekapsler op, jeg har på til min kaffemaskine, fordi jeg vil gerne have en ny. Og det skal ikke være samme mærke. Det skal være et andet mærke, jeg gerne vil have. Så jeg er lige i gang med at prøve at bruge nogle af dem op. Så. Jeg sidder og så ser noget Sims. Hvad det hun hedder? Kelsey. Hun er i gang med den challenge, der hedder... Den jeg ser lige nu hedder Short Life Span Legacy Challenge, tror jeg, eller noget den stil. Men i hvert fald, så tror jeg lige, jeg vil spise det og drikke det. Men jeg kan også se, at solen nu er ved at gå så meget ned, så jeg kan faktisk godt se tv. Men nu er jeg bare lige optaget af det her YouTube. Men det kan godt være, at min upload, det er fordi, jeg kigger ned. Det er på grund af, at min iPad skal til opladning. Der er 10% på. Så det bliver nok noget serie af en eller anden slags. Faktisk lige, at jeg ville trykke på play. Jeg har lige smurt mig en bolle med smør, og så vil jeg lige smage på den iskaffe, jeg kan. Hedder det Wiener Werner et eller andet, som er sådan noget færdigklar iskaffe noget. Og så har jeg puttet, jeg ville først have puttet det der zero sugar topping. Jeg har købt en med hvid chokolade og en med salt karamel, fordi jeg elsker karamel, og især i kaffe. Kaffe latte med karamel er bare det bedste. Og iskaffe med karamel. Og salt karamel, det er endnu bedre. Nå. Men hvis I vil se, hvad det er, så har der været klip af det i længere. Jeg har vist den fra vores hyggeaften. Og jeg vil lige smage den. Jeg har købt den med havremælk i. Og jeg bruger det er et lille tip til, hvis man gerne vil have iskaffe, men man gider ikke det der med at putte isterninger i. Og så at det fortynder kaffen, fordi det synes jeg er irriterende. Skid jeg ikke drikke det. Det gider jeg ikke. Så jeg bruger sådan nogle genanvendelige eller isterninger. Jeg har også til at lave almindelige, men de her, de er jo meget gode, så vasker du dem bare af, ligesom hvis du vasker op, og så putter du dem ind i fryseren igen. Men skal vi smage på det? Og den er god, og den er også god med havremælk i. Den smager ikke så meget havremælk. Jeg tror sådan, tænkte, skal det være den med havremælk, eller skal det være den laktosefri? Men det smager godt. Der skal måske noget mere karamelsovs i. Ja, og det er jo uden sukker, så ja. Jeg gør altid det, at jeg putter karamelsovs ned i, og så rører jeg det rigtig, rigtig godt rundt. Der skal så bare lige noget mere i, hvis man vil have mere smag i, kan jeg godt mærke. Nu er det blevet lørdag, og jeg har intet makeup på, selvfølgelig, og mit hår sidder en rød knold. Jeg har planer om at være lidt produktiv i dag, og jeg har planer om at slappe af, fordi jeg skal noget i morgen, så ja, nu må vi lige se, hvad dagen den bringer. Men jeg har lavet mig en iskaffe og en skål, Nesquik ting, fordi det er weekend, og vi fik slet ikke spist slik eller noget som helst i går.
Det tog lige lidt længere tid med maden, og ja, så sad vi bare sådan og ser. Der var ikke rigtig nogen af os, der var sådan sliksulten, tror jeg. Så vi har planer om måske at se noget film mere i dag, og så spise noget af det der slik og is og alt det der. Mm. Men jeg tænker, at jeg lige min iskaffe, se, jeg fik lavet det der i dag. Og så har jeg bare hældt en masse lækker i. Men jeg tænker lige, at vi skal smage den her med hvid chokolade. Jeg kan slet ikke smage det hvide chokolade. Jeg gør lige noget. Jeg tror lige, jeg tager noget af det, der er på kanten. Og det smager faktisk meget godt, hvis man lige får det røget rundt, tror jeg. Jeg er rykket ud i køkkenet og har lige sat mig her på gulvet. Jeg er lige i gang med at stokke lidt op, eller hvad sådan noget hedder. Catch lidt op, det er det, der hedder ikke stokke lidt op. På nogle af de podcasts. Ej, og ser jeg bare mascara-rester fedt. Men i hvert fald, så var det, jeg ville sige. Jo, så jeg kan lige at catch lidt op på nogle af de podcast-afsnit, jeg ikke har set. Jeg har hørt Mærkeland, der er så godt nok ikke nået til de nye afsnit endnu. Jeg er ved afsnit 43 eller sådan noget, men jeg tager lige et afsnit. Jeg har lige taget et afsnit. Så jeg står eller catchet op på Narkobetjenten og den kriminelle underverden. Der har jeg lige hørt det nye afsnit, og nu er jeg i gang med at høre det nye afsnit af Panser, hvor at ham der Rikki Dahl Andersen også er med i. Jeg synes, han er vildt dygtig og vildt god, og har virkelig, ja, virkelig, ikke så dum at høre på, hvis man kan sige det sådan. Altså, han er... Ja, det der podcast, det ligger sgu lige til ham. Ret at få noget insiderviden og nogle forskellige viden omkring den verden fra en, der har været betjent, og en, der har begået sig i den verden på en anden side, fordi nogle gange så er politiet jo meget lukket omkring indenfor og sådan noget. Men han er også med i den der narkobetjenten og den kriminelle underverden. Og nu er han også med i den, der hedder Panser. Jeg sidder lige og koger nogle kartofler, fordi jeg havde lyst til en kartoffelmad. Og så tænker jeg, at jeg skal have vasket op og sådan noget. Men ja, jeg sidder lige og venter på, at de der kartofler bliver færdige. Sidder og ser noget YouTube. Er gået ind fra altanen, fordi det var sgu lidt koldt. Ja. Jeg gik ind sådan rimelig hurtigt. Det var lidt koldt, og jeg gider ikke sidde derude i vinterjakke. Det er heller ikke så mange grader i dag. Og så blæser det lidt. Men jeg havde den her ud i køleskabet, som jeg faktisk helt glemt. Jeg har ville taste-teste den i nogle vlogs. Jeg købte faktisk også en med noget saltkaramel eller et eller andet. Den kom min kæreste til at spise, så nu har jeg kun den her. Det er sådan en riddersport med mango og passionsfrugt. Og den var bare ligget ud i køleskabet, så jeg bare glemt at spise den, fordi jeg var sådan, ej, jeg vil gerne lave en taste-test i en af dagene i vloggen i sådan måned eller sådan noget. Men jeg skal lige prøve at se, hvordan jeg lige får den åbnet her. Sådan. Yes. Det er bare sådan noget hvid chokolade, så der er et eller andet sådan passionsfrugt mango ind i. Okay, den er meget kold. Ja, det smager godt. Jeg har lyst til et eller andet.
Men jeg gemmer chipsene og Ben & Jerry'en. Til vi skal se det sidste afsnit af Witcher. Men den her, den er også god.